Velkommen her til mit eget køkken. I dag skal vi lave nogle lækre ting. Jeg hedder Flemming forresten, og jeg blev uddannet kok i 1903. I 1903 var køkkenet meget moderne. Vi havde blandt andet mikrobølgeovne, luftovne og bål. Og bålet brugte vi rigtig meget. Dejlig sortering. Det eneste vi ikke havde så meget af dengang var værktøj. Værktøjet var noget af det jeg opfandt til køkkenet, blandt andet. Ostehaps er så kommet siden. Det er en god ting. Ostehaps er lækkert som snack om morgenen og i børnenes madpakker for eksempel. Der lever faktisk mildt talt af ostehaps. Ostehaps er super lækkert. Men nok om ostehapsene. I dag skal vi lave oksemørbrad. Det er jo en super dejlig ting. Også der var lige en bund på gulvet. Det er jo hvad der sker. Og den skal jo krydres med. Skal vi lige bare lave. Oksemørbrad er jo en dejlig støj. Og den pakker vi ud af vakuumeringen. Den kan godt stinke lidt, fordi den har faktisk ligget i vakuum i 300 år. Ha, det var så lidt sjovt. Nej, det har den ikke. Men den skal i hvert fald laves på den her måde. Med alle de her små lorteknive. Det er lækkert. Super lækkert. Det dufter. Det er lækkert. Det er simpelthen lækkert. Det er simpelthen bare så lækkert til noget her. Og i dagens program skal vi lave, som sagt, oksemørbrad. Og til en oksemørbrad hører jo kun den klassiske ret. Sauce bearnaise. Det er en ret i sig selv. Ingredienserne er enormt. Der skal så mange ingredienser i. For eksempel, eller der skal æggeblomme. Æggeblomme, prøv lige at filme hende en gang, lille kameramand. Det er en, der skal lure på en usaltet. Det er lækkert. Vi salter den jo selv. Og så skal der selvfølgelig lækkere estragon. Og estragon, den har jeg herovre. Og den står her. Og den er simpelthen bare super lækker. Den er frisk tørret ude fra min eget tørreskab. Jeg har stået herude. Jeg fik det fra en børnehave. De plejer at tørre sko ind i det. Men for det kan også bruges til krydderurter. Og så til den her dejlige sauce. Og dejlige også mørbrad. Der skal vi selvfølgelig have dejlige friske kartofler fra Samsø. Kartoflerne, dem skal vi have lavet på en lidt speciel måde. De er super lækre, og de kommer direkte fra Samsø. Vi starter med at skylle dem. Der skal være skrald på. Det er lækkert. Det er der vitaminerne sidder. Det er vitaminerne, der sidder der. Og vi skyller dem lige her. Lidt over den kolde hane her. Og så skal vi lige have en sigtesvend. Skål derhjemme i stuen. Nå, før det var faktisk en attast. Nå, men jeg ved ikke, at den skider video. Jeg har kun skrevet 4 bøger om det. Men det er i hvert fald skyllet rigtig lækkert. Det er bare lige det værste jord, jeg har selv gravet mig op herude. Altså, jeg bor på Samsø, så sådan det er jo bare. Det er rimelig nemt. Og vi fortsætter herovre. Sådan, ja. Det skal så opnå også mørbranden her. Og det skal jeg farve sive til. Og det er noget værktøj, som sagt, jeg selv har opfundet. Og vi starter her fra oksemørbrad hovedet her. Vi skal lave nogle dejlige bøffer af det her i dag, så vi griller på det i grillpanden. Og nu fjerner vi lige scenen her. Den kan man sgu ikke rigtig æde. Den fjerner vi lige stille og roligt her. Det går lidt hurtigt, det går lidt stærkt. Jeg håber, I kan følge med hjemme i stuerne. Ikke? Man skal lige have det her væk. Sådan der, det tager ikke mange sekunder. Sådan. Så skal vi have lavet nogle lækre bøffer af den her mørbrad. Og vi tager den her op på midten. Det er jo det bedste stykke. Og vi tager en, vi skal have sådan en, vi skal vel have en 4 stykker eller sådan noget. Vi skal bare det hele op. Resten, det tror jeg bare, at jeg kommer i fryseren. Fordi det kan altid gemmes til en anden dag. Og det er super lækker kød. Man kan ligesom se, hvis du lige zoomer ind her en gang her, du kan ligesom se her, hvordan at fedtet, det ligger som simpelthen som marmor i bøffen. Og det er til at gøre, at det simpelthen er super kvalitet kød, vi har med at gøre her, mine damer og herrer. Og det er simpelthen så lækkert. Og vi skal også lige bøf af hovedet her også. Det bliver sådan lidt større ind, men det er også lidt irriterende, fordi der er lidt senere stadigvæk herinde, vi lige skal herfra stille og roligt her. Det bliver super lækkert, det bliver super lækkert. Ja, det er simpelthen sådan, det skal være. Og det er det jo bare. Og vi tager lige det her, det smider vi ud. Sådan der. Bulle! Sådan der. Væk med kødet. Hygiejne er vigtigt i et køkken. Og nu skal vi så have slået æggene ud, så vi kan starte med mayonnaise-saucen. Eller, det skal vi så starte med, men vi laver i hvert fald lige æggene her. Mayonnaise-sauce kan ikke stå alt for længe. Det kan den sgu ikke. De friske æg, selvfølgelig fritgående høns,
det skal vi i hvert fald også lige have ud her. Sådan der. Så skal vi bruge alle 6 stykker. Sådan der. Og blommerne, de må ikke gå i stykker. Det gjorde den her, fordi jeg var lige lidt for bold i båden. Men det er hvad der sker. Det er kun blommen, vi skal bruge i vores dejlige ret her. Og lige noget bæk. Sådan der. Og det er simpelthen super. Det nemmeste er faktisk at slå alle æggene op i den her skål her. Ja, og blommerne ligger jo hernede. Og jeg klikker lige alle 6 blommer ud her. Sådan der. Simpelthen. Og så kan vi se lige. Sådan der. Og så tager man simpelthen blommen stille og roligt op her. Og så forsvinder viden ned mellem dine fingre. Sådan der, oppe i der. Simpelthen det. Det er simpelthen den hurtigste måde at ordne blommer på, når man ikke skal bruge viden. Og nu er der en lille smule, fordi der er en blomme, der gik i stykker, så der er desværre en lille smule blomme ned i viden. Ellers skulle man lave en lækker marings, komme oven på nogle bagte æbler. Et eller andet, det er sæson for æbler, det er lækker, det er super, det er lækker, det er super. Lurpak, smør, helt almindeligt, usaltet som før. Og det tager vi så lige og skærer ud lidt mindre stykker, for ellers så tager det 117 år ned og lige få det sådan helt smeltet, i hvert fald, ikke? Og så tager vi lige ned i røden her. Sådan der, og vi stiller nogen varme sammen. Sådan der. Løg skal vi have gang i. Og løg, det skal vi have til vores kartofler. Og vi piller lige det løg her, vi tager lige det yderste omgang. Vi kan jo kalde det for papir. Det er jo den skal, som ligger ud mod jorden nede i jorden. Og vi hakker løg ved at skære fra bund til toppen her. Og jeg har lægget mærke til, at jeg har ikke fjernet toppen af løget endnu. For den er med til at holde løget sammen. Jeg sliver lige min kniv her. Sådan der. Så hakker vi det meget fint her. Det skal vi have. Vi skal hakke det meget fint. Sådan der. Sådan. Og vi skal have det ud her. Og det skal blandes med de dejlige kartofler, vi skal have lavet her jo. Og vi kommer også til svampe i, og lidt lækkert her. Måske en lille smule æble. Men det er jo sæson for æble i øjeblikket. Vi hakker også lige det andet løg her. Og den anden side, den hakker vi lige så hurtigt her. Det gør vi sgu. Vi vender den her. Det er simpelthen så lækkert det her. Ej, det bliver godt. Jeg kan allerede mærke det. Og jeg er sulten. Jeg er pisse sulten. Bådelig løg. Bådelig løg. Og så til kartoflerne, for de skal nemlig overkoge. Og det står her. Kommer ned i gryden. Og der skal jo selvfølgelig noget vand på. Så heroverfra. Jeg kommer bare vand på. Der gider sgu ikke stå og vente en halv time på, at det kommer overkoge. Så vi kommer bare vand på her. Simpelthen. Over på furet herovre. Over på klaveret, som vi kalder det, inden for branchen. Og vi fyrer bare helt op på 9 her. Der skal selvfølgelig en god håndfuld salt på løgene her. Eller kartoflerne står og bærer tingene sammen. Og så skal bare låg på. En gryde med låg kommer hurtigt at koge. Også løgene. Vi bliver jo aldrig færdige med løgene, men de er faktisk færdige. For dem sorterer vi af på en lille sorterpande her bagefter. Og så har vi sammen med de kogte løg. Og kogte kartofler, som jeg også siger. Og det stiller vi bare her til siden. Vi skal have gang på den der dejlige sauce. Og i sådan en dejlig bærnæs, der skal vi selvfølgelig have en ordentlig gryde. Og den tager vi over. Sådan der. Der var gryden. Den er der. Og op med blommerne, helt op i gryden. Helt lort op i. Sådan der. Vi har lige lille fiskeris. Eller i skuffen her. Simpelthen. Lille fiskeris. Masser af lementer. Vi skal bare stærke her med. Vi skal lige blommerne ud her en gang. Og det er simpelthen super. Vi skal have noget dejlig banæsessens. Og det har jeg stået her. Det har vi her. Det er et fors på flaske. Jeg gider ikke stå på. Men man får det. Det skal bare helt perfekt. Vi kommer lille banæsessens i her der. Og på det. Sådan der. Og så skal vi have estragonen på først, som jeg havde hentet ude i mit varmeskab. Og det har vi over. Okay. Og sådan en kan godt blive hakket lidt finere. Og det gør vi her. Det er helt. Og vi kan se herovre, at panden er ved at være dejlig varm. Den står faktisk og rykker. Ej, super helt. Så derfor skal vi have bøffen på her. Vi skal lige have brug af. Vi lægger bøffen på, for de skal jo selvfølgelig lige bruges i dag. Det giver dem et lille tryk, når de har på her. Og det er en tør pande, som du kan se, fordi panden er så varm, så det brænder ikke på her overhovedet. Lad lige stå der, så vi får en lille smule farve. Og det er simpelthen lækkert. I mellemtiden er vores smør til vores sauce. Den er smeltet, den må ikke koge, for så kommer valte op. Og det er kun den afklarede smør, vi skal bruge til vores lækre sauce. Vi tager lige på den her, fordi det så skulle jeg hjælpe til her. Og det er simpelthen super. Et godt værk tøj er sådan en kæmpe materiale her. Den er simpelthen super, den kan bruges til alt. Den kan også bruges til at skrække kartofler, pille ting ud af numsen, og det er simpelthen her. Og
Den ligger her ved siden af. Esterkokken. Esterkokken, den kan godt hakkes lidt finere, og det gør jeg med en lille kinesisk økse, som jeg har fundet i Thailand. Eller var det i Kina? Jeg ved det sgu ikke. Jeg var stiv. Men sådan er det jo. Og det skal i hvert fald lige hakkes lidt mere her. Og det er simpelthen super. Sådan der. Simpelthen. Og det går det. Og så skal vi lige over og hente bøfferne. Og det gør vi jo herovre lynhurtigt. Vi tager dem lige her. Du kan se, hvordan det har fået meget flotte grillstriber her på den lille pande. Og det er simpelthen super. Det er næsten bedre end min på grillen. Det ser du Claus Meyer. Den her skulle faste igen. Nå, sådan det jo. Sådan der. Og så salt på. Skal man i hvert fald. Sådan der. Og så går vi over heroppe. Citrusbøger. Og du nok har lagt mærke til, at de siger, hold kæft, den får ikke særlig længe. Den bøf der, den får ikke særlig længe. Nej, og problemet er, hvis der er en færdig i ovnen, så bliver den simpelthen skål lige lov, for der bliver rigtig røget i køkkenet lige oppe, ikke? Og de står lige og hygger sig lidt her. Så er jeg taget en dejlig kugelbakke. Jeg har lidt sløv til jer. Jeg gider nemlig ikke selv at vaske op, så den her er bare direkte i skraldespanden. Så jeg er færdig med de bøffer. Det er simpelthen. Efterkom. Simpelthen. Og det var så esterkokken. Den skal vi have selvfølgelig op i vores blokker her. Det kan vi godt piske ned. Sådan der. Og vi venter stadig med den her indtil næsten hele lortet står og er færdigt. Og det kan simpelthen ikke blive lækkert nok. Vi stiller den lige herovre ved komfuret, så det hvor den er. Vores bøffer er ved at være færdige med at være brudt af her. Og den ligger så op i min lille dejlige bakke her. Sådan der. Der er kommet salt og peber på den ene side. Vi mangler bare på den anden. Det er simpelthen et lækkert stykke kød her. Det er den lokale slagter inde på Kødbyen, der har været lidt af. Og han hedder Bent. Og det er brudt af. Simpelthen nu. Det er simpelthen lækkert. Prøv at se en gang. Prøv at se en hummer. Det er simpelthen lækkert. Brudt af. Og det skal vi simpelthen have noget til at blive over i hånden. Det skal jeg godt. Og kartofler og koge. Jeg kan dufte af Samsø. Det er Nordby. Det er grimt. Det er lækkert. Nej, det er sgu ikke. Fy for sagen. Nå, men det er jo svært at behage. Jeg kan være det. Jeg kan vide en pizza. Det kan jeg sgu. Jeg kan vide en pizza. Pizza, det går det. Pizza, det går det. Sådan her. Sådan. Og simpelthen. Og så har vi jo svampene, som jeg plukkede tidligere ude i min urtehave. Det er jo en dejlig urtehave, jeg har derude. Og det er jo sådan en ryge, der har været med til at anlægge det. Der er godt mit ord på. Og det skal vi jo selvfølgelig have væk. Det kalder det Osterhavs. En lille kniv. Så skal vi simpelthen bare lige stokken af dem. Sådan her. Og så skyller vi dem her bagefter. Og svampe, de indeholder 95 eller 98% vand. Og derfor har man det mange gange med, at hvis man smider for mange svampe på sin pande, så bliver panden jo selvfølgelig nedkølet af svampene, og de begynder at koge. Og det er simpelthen fordi man trækker alt vand ud af svampen, og de forsvinder ind til ingenting. Og al smagen forsvinder i dampen. Og det er pyfersagen. Det er det sgu. Det gør kraften ikke ind for. Det er kraftedeme for dårligt med folk, og gør det hjemme i kødstrækken. Jeg gider ikke kraftedeme ikke mere. Og så kommer kameraet. Er du okay? Er du okay, kameramand? Det var godt. Men jeg finder ikke de der svampe. Simpelthen godt. Og de her, de skal bare ned til kineserne, som jeg kalder dem. De er kraftedeme ikke mere værd. Ja, de skulle ikke. Så de skal bare have jord. Nå, de skal skylles. Det gør vi herovre i Vesten. Skynder mod at der er det rindende koldt vand her, og vi skal bare lige have det værste af svampene her. Og det er jo noget værd noget. Det er jo ude i min egen have, og min hund render og faktisk også skider hver dag på de her svampe. Og det er jo med til at gøre det hele mere familielækkert. Og de har en god smag af pælegripan. Og det er jo simpelthen så lækkert, når det også kan være det. Jeg vil fordi det er simpelthen lidt mere naturligt. Det smager simpelthen af labradorben. Og det er jo simpelthen så lækkert. Bogen! Jeg vil lige sige skål hjemme i stuen. Og de her svampe, de er så sjældne, fordi jeg har en sjælden hund. Og så det er ikke hvor som helst, du kan købe labradorben svampe. Og dem skal jeg blive ud i nogle fine, det skal jeg meget ud i nogle, så er helt fra almindelige skiver. Sådan der. Goddag. Sådan der. Det er simpelthen sådan, det er. Hvad siger Bella? Ja, hun hedder Bella. Der står nogle åndssvagt på vejen. Ja, det gør den. Og det er også lige meget. Men vi skal i hvert fald bare have dem skåret ud i dejlige stykker her. Det kan ikke blive for lækkert. Det kan det sgu ikke. Og vi marinerer dem ikke i dag. Der er mange, der marinerer svampe. Og det kan også gøres. Det kan gøres. Men det
gør jeg ikke, fordi så smager det jo ikke at lave ovnen mere. Og det synes jeg er ærgerligt, når det ikke gør det. Og jeg har tænkt mig at tilsætte dem her til sådan en garniture. De der dejlige kartofler, som vi havde jo gang i her tidligere. Og de står herovre og koger. Det kunne være, at vi snart skulle tjekke, og de snart er færdige. Fordi Samsø-kartofler, det er jo en lille øl, det er en lille kartoffel, så de skal ikke koge særlig længe. Og det er simpelthen derfor. Og jeg skal lige finde den lille kniv, og den har kokken. Nej, den har kokken, den har ikke, det er jo kokken, det er jo kameramanden. Den har han i panden, så jeg bruger bare en anden kniv. Det skal vi tænke på. Jeg vil ikke engang se kartoflerne hernede, jeg tror faktisk, de kom væk. Og hvad er de henne? Jeg bliver nervøs, de er ikke færdige. Hvad kan lige mærke ved at kartoflen slipper på spidsen af kniven? Ja, det er jo sæson for de danske æbler. Jeg vil lave en lille hurtig æble-appetizer til vores dejlige mad, vi skal have. Jeg starter med at lægge en skive æble. Tager en chiquita-banan. Det skal være chiquita. Sådan der. Stiller den der. Simpelthen så lækkert. Ikke? Vi lægger lige sådan to her også. Sådan der. Og det bliver simpelthen så lækkert. Og så skal der selvfølgelig, der skal lidt dijon på her. Og det lægger vi her. Så er det sådan, det går ned af bananen. Sådan. Simpelthen hurtigt lækker dessert. Vi kalder den for kiloen. Og det er simpelthen lækkert. Og detaljen. Der skal jo tit persille på. Nu tager vi ovnen her. Og den lægger vi selvfølgelig her. Sådan her. Dejlige appetizer. Det er simpelthen kan ikke blive bedre. Og man kan også variere den her ret. Retter kan altid varieres. Og det er simpelthen med at påføre den tomater også. Så er det simpelthen super. Prøv lige se her på oven her, hvordan den ser ud. Det er jo simpelthen noget af det. Det er jo kunst. Så er jo kunst, ikke? Den vil ikke stå. Det vil den sgu ikke. Ikke i dag. Nå, men det kan du i hvert fald få en appetizer. Det er så super lækkert. Ja, og man kan også bruge en anden dijon. Man kan også bruge en med mere creme i. Kartoflerne, de er færdige. Det er simpelthen super. Vi fjerner den varme, slukker for her, og vi kan faktisk gå i gang med vores banæssovs om et øjeblik. Det er simpelthen lækkert. Vi skal lige have hældt vandet fra kartoflerne. Vi hælder vandet fra kartoflerne. Her stille og roligt over stik.